Det er som altid blevet tid til at runde dagen af, og håret sidder godt. Bebe, vi kører. Der er nogle ting, vi kommer til at gå lidt hurtigere igennem, fordi jeg får lige lavet videoen lidt senere, end jeg plejer. Så vi tager det stille og roligt, og der er nogle, vi kommer ikke til at gå lige så meget i dybden med de ting, som vi måske plejer at gøre, men det er også okay, ikke? Det er også okay, Bebe, det er også okay, det er også okay. Jeg skal lige sætte mig kæmpe hår her. Nå. Okay, West Ham tæt på... de har givet personal terms med Ajax midtbanen. Edson Alvarez, det var ham, som var tæt på Dortmund i 100 år, men den så gik i stykker. Ja, så de skal lige prøve at se, om de kan blive enige i West Ham og Ajax. Hvor det videre? Alan Varela skifter til Porto. Okay? Fra, jeg kan ikke huske, hvad den klub er. Jeg har set logo før. Det er et eller andet i Sydamerika, tror jeg, det er. Ikke? Matteo Scolasciopper skifter til Milan. Han er født 2006. Ja, tak. David Wellington, Washington. Okay, til Chelsea. Okay. Ja, det er svært at tage det seriøst. Og så er det den der, så er det den sædvanlige. Ja, og så skifter til Chelsea, men så bliver lånt ud til Strasbourg, som er ejet af Chelsea. Okay. Ja. Okay. Altså det er det så egentlig. Det er så prøv at overveje, hvor ulækkert det er. Chelsea køber en spiller, så kan man så låne den ud til søsterklubben, som det så er nu. Det er så ulækkert, at vi går hurtigt videre. Det er meget ulækkert, ikke? Det er meget ulækkert, ikke? Napoli er tæt på at signe Nathan. Han kender ikke Nathan. Aldrig, han kender ikke. Ja. Red Bull Bragantino. Okay. Så det er så endnu en klub, som Red Bull ejer. Det er en klub, som jeg ikke kendte. How many clubs does Red Bull own? Okay. En, to, tre, fire, fem klubber ejer de. Red Bull. Det er fandme også ulækkert. Det er det. Det er til grin. Det er til grin, ikke? Barcelona betaler 3 euro til Freiburg for Noah Darvic. Okay. Ja, det er billigt. Det er ikke en, vi kender. Det er nok ikke en, der skal ind og starte. Det er nok ikke. Okay. Camara er landet i Lazio og er skiftet til Lazio. Ja tak. Jeg tror, du var fra Frankfurt, ikke? Og så har vi ham i Lillehammer, vi snakker om. Guardiola er blevet ny City-spiller. Det ved vi også godt. Det er jo behagelige tider. Det ved vi. Dribble Sau. Så er en ny Sevilla-spiller. Okay. Ham kender jeg heller ikke. Sjovt nok. Jo, måske har jeg hørt navnet før. Måske. Så var det den her. Bla bla bla. Larvi er på bænken. For Southampton. Ja. De skulle spille mod Sheffield eller andet. Skulle de ikke det? Tror jeg, jo, de skal gå gang med championship, jo. Og ja, de vil gerne skifte til Liverpool. Må ikke, de bliver enige med Liverpool om den. Det tror jeg, ikke? Besiktas Turin er Torino er interesseret i Ruslan Malinovski og whatever. Jeg ved ikke, hvad man siger. Han kunne forlade Marseille, hvis der er et godt bud, ikke? Så jeg skal sige, vi går lige hurtigt igennem i dag, men det er okay. Det er okay, vi går lige hurtigt igennem. Man behøver ikke altid, du ved, komme med 100 kommentarer på det. Jeg kan godt lide at sidde stille og roligt. Så vi går lige hurtigt igennem i dag, ikke? Jan Sommer til Inter, here we go. Der var den. 6 millioner, det er billigt jo. Så ja, det er altså en midlertidig løsning i stedet for en ar. Hurtig i målmand med kvalitet, og ham kan de have i et år. Og så kan de måske kigge efter en ny første målmand. Men det her, det var så, er det en panikløsning, de får ind hurtigere. Han er okay sommer, uden at være noget af det. Uden at være en af de bedste i verden, ikke? Så han er okay, ikke? Han er okay, ikke? Musa rammer Milan på 5-årig aftale. Ja, tak. Og så er der den her, den er ikke så godt. Det er ikke så godt, det her Nottingham Forest vil gerne have Matt Turner, som jo er anden målmand i Arsenal, men Raya han kommer ind, og så vi må gå ud fra, at Raya han skal stå i stedet for Ramsdale. Det er spændende situationen faktisk, det er det. Ikke? Og så Henderson er en mulighed for Forest i slutningen af vinduet, ikke nu. Okay. I slutningen af vinduet, okay. Jeg vil gerne have Henderson, det er jo Henderson, han er jo aldrig nejlig, så han skal jo bare sælge så hurtigt som muligt jo. Han er ikke interesseret i vandmålmand, så derfor skal han bare sælges. Så det kan være, at for vi skal have begge to, så de skal konkurrere med hinanden. Det virker lidt kogt. Okay, det skal vi lige holde øje med. Når Nottingham Forest går på rov i både Arsenal og United. Ja, lad os se. Og Van de Ven, han skifter som sagt til Tottenham. Ny, øh,
Nye, hvad hedder det? Nye forsvar, 50 millioner blev det til. Ja. Arsenal er optimistiske omkring Raya. Ja. Raya vil gerne join Arsenal, og det var noget med, at de var ikke så langt fra hinanden. Hvad hedder det? Arsenal og Brentford. Så det kommer til at ske, og så det, igen, altså, det skal vi, den udvikling skal vi holde øje med. Hvad fanden sker der med den udvikling? Hvad er det for en udvikling? Hvad er det for noget, Torkin? Hvad sker der? Ikke? Ryger Ramsdale ud? Det gør han nok. Det er brutalt, det er det. Frankfurt arbejder på, eller presser på for at signe Elie Vahi. Ja. Chelsea vil åbenbart også gerne have ham. Det er afvist af Montpellier. Men det er stadig mulighed om at få ham lånt ud til Strasbourg. Så Chelsea kan måske ikke købe ham, men så kan de i hvert fald låne ham Chelsea. Nej. Chelsea. Det er jo Strasbourg, ikke? Ej, hvor det er så ærgerligt, når der er så mange klubber der. Ej, hvor det er det. Fodbolden, mine damer og herrer, det er jo lækkert. Det er det, ikke? PSV er tæt på at signe en ged fra Wolfsburg, Aster Wrangs. Okay? Ja. Du mærker, der sker meget i dag, ikke? Det er der. Og her er Mikkel van de Ven til Tottenham. Jeg har aldrig hørt navnet før. Før de snakker om tidligere. 50 millioner euro. Inklusive Adams. Okay? Ja, tak. Tottenham, de forspiller. Ham får vi at se. Ikke? Og så står der her, Bayern vil gerne have og forventer Tottenham skal beslutte sig i dag omkring Harry Kane. Men den er altså ikke... Nu er det rimelig sent på dagen lige nu, og den er altså ikke kommet frem endnu. Så ja, den er ikke færdig endnu, den her. Den er ikke færdig endnu, den her Kane til Tottenham. Det er Kane, og de skal jo træffe beslutningen hurtigt. Men altså, når vi kender Levy, og vi kender ham jo godt jo, i Tottenham. Sælger han Kane i en uge før Premier League starter? I dag er det den 4. Altså, de fleste sender vi jo den 5. dag. Sælger de Kane, den bedste spiller i klubben, største navn i klubben, anføreren, sælger de ham en uge før transfervinduet. Gør de det? Igen, så solgte han for 2 måneder siden, en måned siden, så ville man kunne få noget andet ind. De kan også godt få noget andet ind, men ja, det bliver meget spændende. Hvis den går igennem, så er det meget spændende. Det er det. Det er det virkelig. Nu må vi se. Men ja, den er ikke lukket endnu i dag, selvom der står, den er lukket. Jeg kan se, det er 7 timer siden det her, ikke? Amrabat var ikke med til Fiorentina-kampen. Nej, United. Ja, snakke med Amrabat snart. Så ja, må den ikke, at det lykkes snart. Det synes, om den går hjem, ikke? Og Napoli med ham, der ham havde tidligere, ikke? Harry Kane, deadline dag i dag, ikke? Kilder forventer, at det er, at de er, at de for, at bare får at vide i dag, om de får ham eller ej. Alle parter venter på Daniel Levy til at beslutte, men han har ikke fortalt noget. Ja, jeg tror, ja. Skifter Kane med en uge tilbage, det er alligevel kogt. Det er smadret, det er det. Det er dumt. Han er stadig 1 år tilbage i kontrakten, og de kan jo, som sagt, Tottenham kan jo tilbyde ham en forlængelse når som helst, hvor som helst. Lad os nu sige, at Kane han ikke skal... Lad os lige, sæsonen starter, og han er i Tottenham. Han kommer så ind, skal op og kasser. Måske går det okay i Tottenham. Måske går nogenlunde følelsene tilbage i Tottenham, familien. Okay, vi rammer en ny 2-årig kontrakt. Måske bare måske 3-årig, du ved. Måske 2+1, hvor han selv vælger, om det er den ene, der ved, ikke? De kan jo snakke til ham i øret, der ved, ikke? Lad os nu se, ikke? Atalanta prøver at stjæle Scamacca fra Inter. West Ham er ikke tilfreds med det de betaler. Nej. Harry Kane, bla bla, Højlund, så videre. Ja. Nej, der sker en masse. Vi lukker ned for lige nu. Vi har også haft meget, der er også meget det samme her nu. Så vi kigger på den anden her. Vi prøver at gøre videoen lidt kortere end vi plejer. Det er også okay, så i morgen er vi der igen, ikke? Ja, det kan sikkert, jeg kan lave en video tidligere i morgen. Det er ikke sikkert. Men nu må vi se på det. Det kommer, hvordan dagen udvikler sig. Det kan man aldrig vide, vel? Bla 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 bla. Ja, og det er Milans transfervindue. Det må være Milan, det her. Sportiello, ham kender ikke, han får gratis. Loftus-Cheek har de fået. Pulisic, Luca Romero, ham kender heller ikke. Tijani Rangers kender heller ikke. Noah Okafor kender heller ikke. Chuk Wurtse kender, ja, jeg ved bare, han spiller i Real. Og Jonas Musa har spillet i Valencia, så vi ham lidt til VM.
Så ja, det er, det er på en lavere hylde, det her Milan. Det er det, de kan, det her Milan. Det er det, det, er det de kan. Her henter for en lavere hylde, og så henter noget med noget, med noget spændende, du ved, ikke? Det er, de giver en gas, Milan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 nye spillere. Det er meget Milan, det er det. Det er meget. Højlund rammer noget, noget fotografering i United. Det skal også have plads til. Mourinho har fortalt Frankfurt, at han gerne vil forlade klubben. PSG vil gerne signe ham, men de har lige signet Mourinho, eller de lige har signet Gonzalo Ramos jo. Ja, den er ved at være lukket, ikke? Så det er, ja, okay, det virker lidt vildt. Og her Bayern har tilbudt penge til Kane, som er mere end dobbelt af, hvad han dobbelt løn, hvor han får Tottenham. Men Tottenham er også klar med en ny kontrakt til Kane, selvfølgelig. Det er jo klart jo. Spændende, hvad der sker med Kane. Men sælger de ham virkelig en uge før transfer, en uge før sæsonen går i gang i Tottenham, det er lige et dårligt tidspunkt at sælge. Et dårligt tidspunkt. De kan sælge Richarlison nu, for eksempel. Det kan de godt. For så har de stadig Kane, for eksempel. Det giver mening. Ikke, så kan de få en ny anden angriber ind. Okay, det giver mening. Men at sælge the man himself, lige før sæsonen går i gang, det er en jernlunding. Det er det. Jan Sommer, ikke? Og her er Bayern. 100 millioner, over 100 millioner, tror jeg, det betyder. Ja. Og her står der her, det ved jeg ikke, om det er rigtigt. Det tror jeg ikke, det ved jeg ikke, om jeg tror på det her. 120 millioner samlet fra Hurricane, det ved jeg ikke, om jeg tror på. Den er ikke confirmed nogen steder, så det skal vi lige tage med et granost, ikke? Bayern har fortalt Tottenham, der er deadline i dag med midnat. Skal sælge Hurricane, ellers så trækker de sig fra transferen. Ja, det bliver meget, meget spændende. Det er den mest spændende i år. Det er en af de mest spændende i år. Selvfølgelig Messi var mere spændende, da Messi, der er mulighed for Messi at kunne fortsætte Barca. Det var det, jeg ønsker mig, men man kan ikke få alt i livet. Så det var mere spændende. Mbappé er også mere spændende. Osimhen er måske også lidt mere spændende, men den er der oppe af den her Kane med de mest spændende transfer i år. Det har været en vild saga indtil videre, det har det været med Bayern, det har det været. Og så er der ikke mere. Beppe, ikke? En lidt kortere video her, hvor vi ikke gik så meget i dybden, men det kan også ske nogle gange. Mine damer og herrer, fodboldkanalen fortsætter selvfølgelig på fuld hammer. Vi er her. Alt er godt. I morgen er vi tilbage til de længere videoer, hvor der er ro på, ikke? Like videoen, hvis du er en lækker mand, eller kvinde, eller hvad du er, så like videoen, Beppe. Og hvis du synes, at jeg er en idiot, så dislike videoen. Baba, vi ses i morgen.